Så. Nu er jeg klar til at køre på arbejde. Ja, jeg har kørekortet med. Så kører vi. Bajer, bajer, bajer. Rigtig mange bajer. Sådan så mange bajer. Nu skal jeg have... Nej, jeg skal ikke have bajer. Jeg er på arbejde. Ja. Nå, goddag folkens. Og velkommen til Jydegutterne. Jeg er selv i dag. Fordi jeg er på arbejde nemlig. Jeg er taxichauffør. Og jeg er lige nu på vej ud for at hente en, der bor i... Ja, længere ude på landet. Han skal til sin lille nervøs fødselsdag. Og der skal han køre med mig. Nå ja, jeg er lige kommet for Willy. Ja. Willy, han er nemlig skidegod til vodka. Han laver det selv. Det må man normaltvis ikke. Men Willy, han er skidelig glad. Ja. Nu skal vi... Åh. Oh. Nej. Hvad fanden? Der er en, der har smidt en dås. Der er en, der har smidt en dås, bare. Ja. Hvad fanden er mange, der smider dåser herude? Det kan give penge. Hvis man samler dem op, altså. Normaltvis, så er tilhængere her at score damer og drikke bajer. Det går ikke så godt med damerne, så derfor drikker jeg bare flere bajer. Ja, I skal lige høre en sjov historie. Lars og mig, vi var ude og gå en tur her forleden. Bare fordi det skal man jo en gang imellem. Og da man skal ned til værtshuset, ikke? Så, ja, åh ja, det var det, der skete. Så kommer vi ud på gaden, og vi går stille og roligt. Lige pludselig, så falder Lars. Og så siger han, af for helvede. Hvad fanden var det, vi faldt over? Jo, så vender vi os om, når jeg lige har hjælpet. Jeg var lige færdig med at grine af ham først. Nå, så rejser Lars op, og så spørger jeg, ved du, hvad det var, du faldt over? Så kigger han på mig og siger, nej, det ved jeg ikke, det var da det for helvede, det jeg spurgte dig om. Nå. Så vender vi os om og kigger på den her ting, han har faldt over. Så er det en bajer, han har faldt over. Altså, der var ikke noget i dåsen. Det er bare en tom bajer. Så blev Lars ked af det. Det gjorde jeg også. For så fik vi jo ikke flere bajer den dag. Nå. Så går vi længere ned ad gaden. Så kigger vi. Så kommer vi forbi en tankstation. Det var det, vi havde sagt. Haha. Jeg har fundet ud af, hvad vi havde sagt. Så kommer vi forbi en tankstation. Og der står, at man kan få hotdogs og fadbamser. Ja. Og så kigger man, så bliver Lars og mig rigtig glade. Fordi så kigger vi på hinanden, og så siger vi, der skal vi ind. Vil du vide, hvorfor de skulle derind, sagde Lars til mig. Fordi der er hotter og fadbajer. Nå. Så går vi ind og får hotter og fadbajer. Og vi bliver skidefulde, mere end vi er i forvejen. Lige pludselig, så er Lars væk. Så kigger jeg rundt på tankstationen, og jeg ved ikke, hvor fanden han er gået hen. Så tænker jeg, så går jeg da bare hjem igen. Så går jeg bare hjem, fordi så... Lars, han bor lige ved siden af mig, så det... Jeg ser ham nok, når han kommer hjem. Og så kommer han hjem. Der kommer jeg hjem, slået over. Haha, jeg vil finde ud af at snakke i dag. Så kommer jeg hjem. Så kigger lillemor på mig og siger,
Har du fået husket at købe det, du jeg bad dig om? Så kiggede jeg på hende, så jeg kan fandme da ikke huske, hvad det var, du bad mig om at købe. Så jeg købte bajer. Så blev hun sgu sur. Nå. Jamen, det var fint nok. Så sov jeg på sofaen. Det er vant til. Ja. Så, nu skal vi lige forbi en traktor. Sådan. Hvor fanden var det egentlig, vi skulle hen? Nej, ja. Og så bliver hun sur. Og så... Så går hun op og lægger sig, så går jeg, sover jeg på sofaen, så kan jeg også se fjernsyn og drikke bajer samtidig. Jeg kan nok ikke drikke bajer samtidig med at sove, men det er tæt på, det kunne man gerne. Nå. Ved I hvad, folkens? Der er sket noget. Der er sket noget helt forkert. Vi er simpelthen kommet til at køre forkert. Vi er kommet til at køre alt for langt. Så nu gider jeg faktisk ikke at være taxichauffør mere. Nu er, ved du hvad? Hvad fanden? Hvor fanden er min telefon? Den har jeg glemt hjemme ved lillemor. Nå. Så må vi køre hjem efter den først. Jeg skal nemlig hjem til Ville i dag. Han har nye vodka på hylderne. Haha. Og Lars kommer også. Så skal vi sidde og drikke. Det er jo weekend en gang om ugen. Så skal vi sidde og drikke hele weekenden. Det bliver skide hyggeligt, man. Så. Ja. Men ved I hvad? Tusind tak, fordi I tog med mig på arbejde. Der er ikke så mange i dag. Men hvis I gerne vil med mig på arbejde en anden gang, så må I huske at like videoen, ikke? Det må jeg meget gerne. For jo mere I liker videoen, jo mere har jeg råd til at drikke bajer. Hvor fanden er min bajer egentlig? Nå ja. Jeg kan ikke finde den. Ja. Nå, der kommer en lille mand på cyklen. Det var, han var fin. Jo, Ville! Ville! Vi skal drikke bajer! Nå. Det gider han ikke. Har du vodka, mand? Okay. Det havde han så. Vi ses senere. Tusind tak, fordi I gad at se med.